Gede. Må jeg lige vende tilbage, men jeg har det ikke lige i hovedet. Er der udstyr med nogle lange ben? Ja. Den bare lære at bruge dem. Thank you.
Thank you.
lidt svært. Nej, okay. Det var svært i går. Med den vente min hele tiden, ikke? Okay. Det er faktisk klart, at jeg lige kommer lige op. Det er ikke også bare, lige løfte den et par gange for den der, så den kunne forstå mig der. Så den skulle løfte højere? Ja. Meget højere? Meget højere. Kom. Og det var faktisk også ret godt i dag, du. Men det var meget sjovt, fordi den lavede ud med at være sådan helt rundt forvirret. Venstre rundt.